Hej Mikkel, her står du efter en meget overbevisende indsats for både din side og for holdets side, og I vandt 8-1 i dag. Hvis du skal sætte ord på, hvordan du synes kampen forløb, hvad synes du så? Altså, jeg synes, at vi startede rigtig godt ud. Vi pressede dem højt og sådan, og vi fik nogle store chancer og nogle dybe bolde. De kunne ikke helt følge med, for vi havde nogle hurtige folk på kanterne. Og så får vi lavet de to mål, så får de straffespark. Det scorer de på. Så får vi lavet et til mål. Så bliver der jo halvleg selvfølgelig, og så går vi lidt ned. Vi spiller ikke så godt, og vi hænger ikke så godt sammen i kæderne. Der er for stort mellemrum. De får alt for mange bolde ind i vores mellemrum og ned bag vores forsvar. Og får skabt nogle chancer på den måde. Men så får vi så scoret, og så kommer vi til at gå bedre derfra. Vi får lavet ud sidste mål, og de går lidt ned til sidst. Sådan. Hvordan tror du, at jeres chancer er i videre i turneringen? Jeg tror, vi har en god chance. Vi skal møde Baltoppen næste gang, jeg er rimelig sikker på. Jeg kender nogen, der spiller der. Det er et godt hold, men vi kan sagtens slå dem. Nu er du ikke selv en af de største på holdet. Jeg ved, du går i 8. klasse og ting. Hvordan er det at spille mod sådan fysiske store spillere, som du har gjort i dag? Altså, det er lidt svært, men man skal bare lave nogle kropsfinder ned i knæene, sådan, så de ikke så hurtige på de der korte meter og så hurtige deres store bevægelser. Så, ja. Det så i hvert fald også egentlig imellem rigtig godt ud af det, du lavede. Det var rigtig flot. Du skal have held og lykke i videre turneringen med både dig selv og din skole. Og held og lykke. Ikke? Tak.